livet med nogle andre briller. Så jeg tænkte, hvor skal man starte henne for at finde ud af alt det her med latter og kærlighed? Jeg tænkte, jeg ville gå ind og besøge min optiker. Og min optiker, han er faktisk enormt god, for jeg var dog nok kommet ind ad døren, før han fortalte, at jeg havde bygningsfejl. Det var altså ikke brillerne. Men altså, så har jeg gået lidt og tænkt på alt det der med latter og kærlighed og singletilværelse og hvad ved jeg. Og jeg har faktisk sådan, at alle de her ting, de hænger sammen. Og allerede helt tilbage fra Adam og Eva, det var allerede den første latterøvelse, der opstod der. Ja, dengang at slangen gav Adam og Eva æblet, hvad var det, der så skete? Der stod en over i hjørnet og sagde nej, men altså hele vejen op igennem tiderne har der jo været latter. Så kom hulemanden til. Og hvad var det, hulemanden gjorde? Han løb jo efter de her kvinder med det lange hår. Fordi det lange hår var symbolet på, at de var frie og ikke taget. Og hun stod jo herovre et eller andet sted og viftede med sit lange hår og sagde så kom op der hulemanden. Men altså, det er det her med det lange hår, det tiltrækker jo stadig med. Så når mænd ser de der kvinder med det lange hår, så tror vi, de er frie på markedet. Så det første hulemanden plejer at gøre, det var at klippe det lange hår af, for så var hun jo taget, ikke? Så er det jo ikke mere i dag. Så dem, der har det lange hår, det er nok fordi, at mændene stadig vil af med konen af dem. Så det er jo farligt. Og så er der de der singler med kort hår. Ja, det er dem, der ikke vil tages. Men det er jo ikke nok med det der med latter. Fordi oppe i middelalderen havde det også... I rustningstiden, dengang der var mænd, kvinder havde hester, de havde rustning og hvad ved jeg. Der var kvinder jo låst inde i det her blåtårn, ikke? Og så stod der mænd og bankede. Han ville have den ud, jo. Men nu er det jo sådan, at nu arrangerer man jo scorekursus, så mænd og kvinder kan finde hinanden. Og det er jo sådan med scorekursus, så får man jo nogle tricks. Det er jo, at mændene skal jo selvfølgelig jage kvinderne. Men kvinderne skal sende nogle signaler ud, om de vil jages. Og det vil sige, at når kvinderne har sendt blikket til manden 2 gange, så ved de godt, at de må løbe efter kvinden. Men det er jo enormt fedt, det her sted, hvor man har arrangeret det. Der var 700 mennesker samlet på et sted. Og alle folk, de gik og kiggede med. Fordi man havde snuppet lyset, så man ikke kunne få øjenkontakt. Så der stod også en over i hjørnet og gned sig i hænderne. Men så vil jeg så fortælle jer min første latter, hvor det gik galt. Ja, du kender den godt, er du. Men det er jo sådan, at det her med spontan latter, når kroppen ikke kan stoppe, så skal vi helt tilbage til den lørdag den 13. august 1977, hvor jeg kan huske, at der var et meget vildt gammel latter. Og der var simpelthen, jeg havde nogle forældre, der var ældre end mig. Min far var 5 Min far var så 45 år ældre end mig, og min mor var så 35. Og jeg var så 19 dengang, og havde lige fået en kæreste, som var 17. Og vi var så i skoven alle sammen, min mor og far. Og det 16. Ja, den 13. august 1977. Og min far var sådan en, som var meget fin på den.
sådan, man skulle ikke sige noget sjovt til ham. Han skulle nok selv bestemme, når han skulle grine, og man skulle ikke røre hans hår, fordi det regnede han kun en gang om dagen, og det var om morgenen, og så sad det, som det skulle være, ikke? Det var sådan lidt som min far var. Nogen siger også, at han mindede lidt om ham fra 90 års fødselsdag. Det har min mor i hvert fald sagt, at hun ville ikke have ham med i byen, fordi de andre, hun blev drillet over, at han lignede ham. Men sådan er det jo, ikke? Så vi gik jo så ud i skoven, også 4. Og så havde Dorte, min daværende kæreste, hun havde fundet nogle af de her, der sidder på busken, de her borger, de her, man kan sætte sammen, der hænger på tøj. Og hun havde fundet sådan en stor klump her. Og så på et eller andet tidspunkt, så gik vi i skoven, så havde hun puttet den her bag på min far, så her. Og vi gik videre i skoven, og min mor grinte, og Dorte grinte, og jeg grinte lidt. Og så siger vi jo så til min far, du har et eller andet bag på dine bukser. Men min far var jo den her type, at det ville han ikke tro på. Det gik jo videre. Og på et eller andet tidspunkt, så var det ligesom, så kom vi jo så til det her punkt, hvor han så lod sig overtale, ikke? Altså give og prøve. Og så det her ansigtsudtryk, der han lavede. Det gjorde så til, at det største latterbrøl kom. Og det gjorde så til, at Dorte kom til at tisse i bukserne. Ja, så hun var så sidde på en plastikpose her. Jeg stopper så ikke det, fordi på et eller andet tidspunkt, så skal man jo også have noget rent tøj på, og vi kørte hjem til hendes uboværelse. Jeg gik med ind, og mine forældre sad i bilen, og 9 måneder og 6 dage efter blev min søn født. Kender